Nordjyderne har ikke råd til at spille point i den tætte duel i kampen om mesterskabet, og de var der også favoritter til at tage alle tre i Gladsaxe Idrætspark. Ingen fejltrin. OB havde ikke råd til at træde ved siden af i aften, der skulle spilles offensivt, derfor Jesper Grønkær med fra start. Kunne de her ben bære AB igen? Peter Lassen holdt målfri mod FC København i søndags. 11 pletskud var Lassens total inden aftens opgør. Lassen over for Ib Simonsen i dag. Det var den ene duel i den ene ende. Og her den første markering fra de to spillere. Et lille skub fra Ib Simonsen til Peter Lassen. Der er spillet 5 minutter. Peter Knudsens frispark. Og der kommer Peter Lassen. AB fører 1-0. Sekunderne før efter målet. Peter Lassen løser sig. Ib Simonsen sover. Og Lars Vinde dukker sig. Og Peter Lassen er en mand, der tror på sig selv. Han havde spillet 200 kroner på Lassen som første målscorer. Indsatsen gav pengene 5 gange igen. Her på ny AB. Hurtige kontraangreb. Denne gang Jesper Falk fri. Godt gået ud af Lars Vinde. Peter Knudsen over returbolden. Stolpen redder OB. Billedet i kampens indledende fase. OB underligt uengageret. Spillet nærmest for halv kraft. Her en undtagelse. Jesper Grønkær. Bandespil med Kalefasius. Grønkær kommer fri, men har ikke overskud til at passere bolden. AB overfalder igen OB med et kontraangreb. Bolden havner hos Michael Madsen. Og derinde, selvfølgelig Peter Lassen til 2-0. Den er så svær at sparke ind, men Peter Lassen, det hele lykkes for ham i øjeblikket. Hans 13. pletskud i denne sæson. Syv minutter før pausen sker det her så. Jens Madsen til Jens Jessen. Lidt turbulens inde i feltet. Schønemann kikser. Det er Jesper Grønkær. Og Grønkær falder. Det nummer falder Knud Erik Fisker for straffespark. Til OB. En kendelse, der i hvert fald kan diskuteres. Thomas Thomasberg. Reducering til 1-2. Kampen vinder farver og fart. Nu udfordrer OB'erne for alvor hjemmeholdet, der er trykket helt i bund. Kort før pausen denne mulighed. Torben Bøje på zigzagkurs mod baglinjen. Og der er Steffen Højer. Udligningen lå i den klamme kolde luft over Gladsaxe Idrætspark. Vi skal score mål nummer 3. Ganske ikke. Så kommer vi ud på et sandt stormvejr her. Hvem skal gøre det? Og hvad? Hvem skal score det tredje mål? Er Knud Lundberg her? Anden halvleg. 585 tilskuere sætter bundrekord til en Superliga-kamp, men de, der er mødt op, de hygger sig. AB's Jesper Falk til Michael Madsen. Vinklen er spids. Lars Vinde i første omgang igen Michael Madsen, og Vinde kan samle op. Næste mulighed til AB. Igen Jesper Falk. Peter Lassen rykker i modsatte side, får bolden der. Skudfinte. Og stor redning af Lars Vinde. OB en stor skuffelse, havde spillemæssigt overtag, men formåede ikke at udnytte den meget plads. Det er muligheden til Søren Andersen. Det lykkedes heller ikke. Generelt en svag kamp af Søren Andersen, der blev pakket fuldstændig ind af sin oppasser, Allan Olsen. Midt i anden halvleg, Peter Knudsen går ud, afløses af Thomas Rosgaard. Sekunder senere, Jakob Kryger. Der kommer Lars Bo Larsen busende med masser af vilje. Ind i fødderne på Peter Lassen. Kalefasius begår frispark, men spillet fortsætter. Og det er så Thomas Rosgaard. 3-1 til AB. Egentlig frispark til Peter Lassen, men godt set, at dommer Knud Erik Fisker lader spillet fortsætte. Sådan at Thomas Rosgaard kan banke bolden ind for 30 meters afstand. AB foran 3-1. Kampens sidste chance er også til hjemmeholdet. Og selvfølgelig til Peter Lassen. Han sparker forbi og over. Kort efter blev han taget ud. Her fra bænken kan han se, at AB vinder 3-1. Et resultat, der passer ham meget godt. Det resultat havde nemlig tippet på oddset. Kan du huske, hvornår I vandt sidst på hjemmebane? Ja, det var, jeg kan ikke huske, hvornår det var. Det var engang i første division, kan jeg huske. Jeg tror, det var mod Ølstykke i den sidste kamp hjemme. Ja, det var i pokalen. Men det er lang tid siden. Ja, det er meget lang tid siden. Ja, jeg er ikke gråhåret. Så lang tid siden er det. Men det er dejligt i dag. Det er vanvittigt. Og så mod OB, ikke?
Jeg synes, vi spiller en meget dårlig kamp, og når man spiller på det her niveau, som vi gør nu, så kan vi ikke forvente at få bringe Superligaen, synes jeg. Hvordan kan en mand som Peter Lassen få lov til at lave 2 mål? Det vil jeg også prøve at undersøge nu her. Vi vidste, at han var farlig, og så alligevel så får han lov at løbe fuldstændig umarkeret ind, så det er utilgiveligt, at det kan ske sådan noget.